TV2.dk. Vi skal ned i forhold til dig. Det her, det er et mennesketårn, og klippet det fra VM i mennesketårn i Katalonien. Og selvom mennesketårn ikke er en særlig kendt sportsgren herhjemme, så findes der faktisk et hold, og vi har også haft et hold afsted til deltagelse ved det her års VM. Godmorgen og velkommen til Søren Sandahl og Isak Appelqvist. Mennesketårnsbyggeri, det er simpelthen en disciplin, som jeg vidste ikke, at der blev afholdt VM i det, men I har lige været der og overværet det. Hej med dig. Hej, Sofie. Vi har lige en lille ekstra gæst stående hernede. Vi kan lige høre. Hvad hedder du? Sofia B. Det er Sofia B. Og jeg tror faktisk, planen er, at Sofia B. skal helt op i toppen, måske, når vi skal bygge mennesketårn lige om lidt. Sejt, mand. Hvor svært er det at bygge mennesketårn? Jamen, det er jo forholdsvis svært på den måde, at man skal jo have noget styrke og en masse mod og balance, ja, for at kunne komme op og bygge de her tårne. Ja, ja. Jamen, og mennesketårnene, altså, det er jo en katalansk tradition, hvor man igennem flere hundrede år har forsøgt at stable mennesker om på hinanden, og på den måde så er man blevet dygtigere og dygtigere, har udviklet teknikken, sådan det er sådan en menneskelig arkitektur, hvor skal man stille sig, hvor man skal placere sig, for at få mest mulig styrke for at komme op. Så det er ikke bare at kravle op, altså man skal, er det sådan efter vægt og højde og drøjde? Ja, man skal have det rigtige udstyr, og så er der jo plads til både de høje og de helt små. Børnene kravler som regel op, fordi de er de mindste, og så vi lidt større, vi må stå nede i bunden. Så har vi jo skjorterne på, fordi det er sådan nogle solide nogen, der er gode at hive i og gode at stå på. Man glider ikke på dem. Og så har vi de her skærf på, fordi de både er gode at holde fast i, når man skal holde fat i hinanden, men også fordi de står og styrker i ens bælteregion, nyrerne, lidt ligesom vægtløfterne har deres nyrebælter, så har vi dem her. Og så bruger man dem også til at træde på, når man kravler op. Ja, for vi kan lige kigge her. Ja. Hej, Morten. Jeg er helt op til kan se, at Emma er på vej op nu i toppen. Emma, hun er på vej helt op i toppen. Hvor højt er der oppe? Altså, lige her der er vi oppe i 4 etager nu. I de store hold, som vi var nede og se i verdensmesterskabet, de kommer op i 10 etager. Ja. Så det er jo op over taget på rødbanen herinde. Ja. De laver. Hold nu op. Hun er oppe nu, når hun vinker med hånden, så er tårnet komplet. Okay, så hun skal ikke rejse op. Hun skal bare lukke hullet der. Hun lukker hullet. Jeg synes, jeg har set nogle billeder af, at de her tårne, de sådan raser sammen. Ja. Det gør de også en gang imellem. Altså det er sådan, pointsystemet fungerer på den måde, at man får point, når tårnet er komplet, når barnet rækker hånden op, og så får de point, lidt flere point, hvis de så formår at afslutte tårnet, vil sige, at de demonterer det igen. Okay. Og de brasser, de skal ikke brase sammen. De gør det en gang imellem. Der er jo også nogle trænere, der er mere risikovillige end andre. Vi her i Danmark har sagt, vi play it safe, altså better safe than sorry. Vi vil langt hellere have sikkerhed, og vi laver nogle tårne, som vi også for skilt ad igen, og der ikke kommer nogen ting. Man tænker jo, når man ser det her, at det kunne være sådan en reklameindslag, det der OK benzin og sådan noget, ikke? Hvor de bare falder bare. Vi vil det gerne sponsor. Nej, vi gør meget op i at fortælle om sikkerheden og sørge for, at folk er med på, hvad der foregår, og at vi altid har så mange som muligt i bunden til at gribe og til at tage af, hvis der skulle ske noget. Må jeg lige spørge en ting? Nu, hvor tårnet er fuldført, er der en lettelse i gruppen nu? Altså, fordi der er vel et eller andet element af, at det her, det kan gå galt? Ja, det er der altid. Man er jo især som forældre. Se lige den lille mus derovre. Ja, Sofia på 4 år, som lige har 4, der kravler op. Ja, men er der altid. Min datter kravler også op i toppen af tårnet, og man er da meget ængstelig. De laver et mere? De laver et mere, som er en anden teknik, hvor man løfter det nedefra. Ja. Det er simpelthen en anden teknik, hvor der er nogle stærke mænd i bunden, som løfter tårnet opad. Og der kommer vi også op i 4 etager. Det her, det laver de op til 8 etager i Spanien. Det er det maks, man har gjort, så vi er halvvejs. Men de er jo så også holdt på op til 1.500 mand. Vi er 50. Så altså, det sætter jo sin naturlige begrænsning. Damen der nu er oppe i 3. salshold, ja. Hun ser en lille smule presset ud, synes jeg. Det synes jeg ikke. Nej, det synes jeg heller ikke. Jeg synes bare, hun ser balance. Meget koncentreret ud, synes jeg. Ja, det er klart. Man skal jo have noget balance og noget styrke at holde. Okay. Altså, hvilken funktion har de i bunden? Oh, det er større stabilitet. Ja. Der holder hele støttet. Hvor er hun sej. Hvad sker der, hvis hun falder ned? Hun har hjelm på, men hun falder ned i folk, ikke også? Så griber hende ned. Altså normalt, når tårnene kollapser, så falder du kun en etage oven på hinanden. Ikke? Så man falder aldrig ud over kanten og ned på jorden direkte. Du falder sådan ned oven på den der nede under dig. Så på den måde falder man aldrig så langt. Sofia! Der er hende Sofia over her. Ja, kom lige herover, Sofia! Sofia! Vi har lyttet, så hør, hvordan vejret er her i toppen der. Hvordan det var. Ja. Tænd på skærmen. Og der er tændt tyndere luft. Vil du være med? Se. Ah, Sofia. Hvordan var det at være helt oppe i toppen? Godt. Er det slet ikke uhyggeligt? Nej. Hvad tænker du på, når du står deroppe? Ikke noget. Slet ikke noget? Så bare for at kigge lige ud, ikke også? Hvordan holder du balancen? Med fødderne. Med fødderne?
Må jeg spørge dig? Jeg kiggede jo på dig. Kiggede du ned på os? Nej, du så slet ikke også. Vi stod og vinkede til dig, men du virkede som om, du bare kiggede lige ud. Ja, det er for at holde balancen. Hvad tænker du på, når du er oppe i toppen? Jeg tænker på nogle gange, at ved du hvad, nogle gange tænker jeg på, at ved du som nogle gange tænker jeg på, kom nu, jeg skal klare det. Ja, det kan jeg godt forstå, og det gjorde du jo. Ja, det var rigtig godt. I var simpelthen så sejt. Hvordan var det at være, vi har nogle billeder af de her ned fra Tyrefægter Arena i Catalonien. Hvordan var det at stå og opleve det her mennesker, der kravler op i 10 etager? Jeg synes, det var meget vildt. Det er første gang, jeg er nede til de her verdensmesterskaber, eller hver anden år, mesterskaber. Og stå nede i bunden og stå og kigge sig op, fordi man er virkelig højere op end banegårdstaget her. Ikke? Der, tænk på, at der er stadig et lille barn på 5 år i toppen. Ja. Som forældre, der er det, men det er meget imponerende. Så den gamle tyrefægterarena i Catalonien, i Tarragona, og tyrefægten er blevet forbudt i Catalonien. Men når man træder ind på en tyrefægterarena og dufter savsmuldet, og der er 15.000 gale mennesker, der råber og hujer og hejer efter, at de vil se tårn. Vi når ikke mere, fordi de siger til os, at nu skal nyhederne på lige om et øjeblik. Men I skal altså have tusind tak, fordi I kom. Tak alle sammen. Tak for det flotte tårn.